jeg vil lave en video, eller jeg vil tro, jeg vil lave en serie. Jeg sætter pris for, at I er abonneret til min kanal. Derfor tror jeg, jeg vil lave en Pokémon-serie. Hvor jeg sådan begynder at åbne kort, og det. Der vil nok komme en sådan cirka hver måned eller hver uge. Hvor jeg så åbner en masse kort, og prøver, så jeg kan få nogle af dem, jeg rigtig gerne vil have. Men som I kan se, har jeg en Rainbow Charizard. Stage 2. Og så har jeg også en Ampharos, som også er Rainbow. Så har jeg også Rainbow Mewtwo. Jeg har desværre kun de her. Jeg har desværre kun de her kort, fordi at jeg har tradet alle mine gode kort for alt det her. Mine to Charizards og alt det andet. Men vil I gerne have Pokémon-videoer, hvor jeg så filmer Pokémon med, jeg åbner kort, ser om jeg kan få det, og så må vi se. Får jeg noget, så skal jeg bare være heldig. Nå. Jeg håber, I gerne vil have Pokémon-videoer. Og jeg siger mange tak for 24 subscribers. Jeg sætter stor pris, og farvel.